Og vi springer direkte ud i den saftige bøf hovedretten i dag, som Toppe Petersen allerede har navngivet den. Det er den her debat om, islam og integration kræver det forbud. Og jeg har glædet mig som et lille barn med en særpræget interesse for politisk debat til det her, fordi jeg er selv i tvivl omkring nogle af de her ting, hvilket er utroligt frustrerende, når man er formand for artistisk selskab, fordi ja, selvfølgelig skal religiøs magt ikke have for meget udbredelse, men man har heller ikke lyst til at indskrænke folks frihedsrettigheder, så nogle gange, når det kommer til alt det her med hadprædikanter og bederum og burkager og så videre, så kan jeg blive meget i tvivl om, hvad er det egentlig, vi skal gøre? Og sågar i bestyrelsen har vi også siddet og drøftet nogle af de her ting og været meget uenige. Så derfor er det en udsøgt fornøjelse at kunne præsentere Rasmus Brøgger og Ahmed Kamil. Og Rasmus er jo altså tidligere formand for Liberal Alliances Ungdom og debattør på Ekstrabladet. Ahmed Mahmoud er forfatter af bogen Sort Land og debattør hos Berlingske. Og I får hver først 3 minutter til lige at forklare jeres grundstandpunkt til det her, de her forskellige spørgsmål og hvorfor I tænker, som I gør. Og Rasmus, du får lov til at starte. Tak for invitationen. Jeg tror, jeg vil starte med at advare jer om, at jeg er meget irriterende. Jeg er kommet uvenner med mange af de partier, som jeg har været medlem af, fordi at jeg er lidt af en principrytter. Og på den måde føler jeg mig lidt hjemme her, fordi jeg føler også, at I går rimelig meget op i principper. Jeg forlod Venstre, fordi jeg synes, at de forlod deres liberale principper. Derefter så forlod jeg LA, fordi de forlod deres liberale principper. Der er ikke rigtig nogen flere ting, jeg kan forlade, så det er sådan lidt frustrerende. Men altså, man kan sige, mit grundsyn, og det er også noget, jeg nok kommer til at skulle gentage meget her i aften, det er det liberale. Og der har jeg det sådan, at jeg kan have mine holdninger. Jeg har holdninger til rigtig mange ting. Jeg er ateist, og jeg deler nok også en del af jeres holdninger til mange ting. Men jeg synes, at det er ekstremt vigtigt, at vi holder vores egne holdninger væk fra staten, og hvordan vi lovgiver. Noget jeg siger, når jeg er i feministeselskaber, er, at vi skal ikke have kvoter, vi skal ikke bruge en hel masse lovgivning, bare fordi vi føler det rigtigt, fordi feminister og kvinder er jo blevet undertrykt i hundredvis af år af staten, fordi der er nogle andre, der mener, at man skulle bruge sine værdier til at presse noget over hovedet på folk. Men jeg har det på samme måde, uanset om jeg så er enig med de idéer, selvom jeg mener, at det er de mest rigtige og de mest fair, de mest neutrale, hvad man nu kan sige, så er det ekstremt vigtigt for mig, at vi ikke bruger magtmidler, at det ikke er politikere, at vi ikke går ind og dikterer vores egne værdier ned på andre. I stedet for, så skal vi gøre, som vi gør i dag. Vi debatterer, vi overbeviser, vi prøver at rykke ting, vi kritiserer. Men jeg synes, det er sindssygt vigtigt at adskille fra det politiske og det, staten gør. Stærkt og inden for tidsrammen. Ahmed, så er det din tur. Jeg bryder sikkert tidsrammen. Jeg vil faktisk give dig ret i noget af det, du siger. Og jeg kan egentlig godt forstå, jeg synes, det er rigtig fedt, at du står ved dine principper, og du derfor melder dig ud af LA. Jeg mener jo heller ikke, at man på den måde skal ændre demokratiet og de lov og regler, vi har i dag. Fordi der er andre mennesker derude, der har nogle andre holdninger. Men vi har altså nogle lov og regler, som vi allerede har i dag, som vi bare ikke håndhæver. Og det skal vi se nærmere på, når man vælger sådan helt bevidst at melde sig ud af det demokratiske samfund. Ved for eksempel at tage en burka på, så skal man ikke have mulighed for kontanthjælp. Jeg vil ikke blande mig i, om man vælger at tage burka på eller ej. Men man har selv taget et valg, og hvert valg er også et fravalg. Og sådan er det generelt med sådan hele den her diskussion med islam eller religion kontra det demokratiske samfund. Hvis vi har nogle imamer, der prædiker imod demokratiet, der prædiker død og ødelæggelse, så skal staten bare grundlæggende ikke støtte dem og give dem penge og alle mulige fonde, de kan søge. Fordi det arbejde, de laver, er ikke for fællesskabet, det er for deres egen vindings skyld. Og det kan man egentlig godt som demokratisk borger, som selvstændig individ, kræve, for det er dem, der har taget et valg, og ikke os, der skal tage et valg på deres vej. Vi reagerer bare på det. Og så vil jeg udfordre det der med, at man ikke kan lovgive
ud af nogle af tingene, fordi vi har altid i Danmark lovgivet. Det er derfor, vi faktisk har indført fjernet revelsesretten, var det i 97, yes. Vi fjernede den. Det var fordi folk gik rundt og følte, at de skulle have lov til at slå på deres børn. Der valgte vi at gå ind og sige, det må man ikke. Og det kan vi også gøre. Vi har bare svært ved det nogle gange, når det er religioner, og når det er kulturer, vi ikke forstår. Og så kommer vi til at, hvad kan vi sige, sådan en misforstået særhensynstagen til folk med en fremmed kultur eller en fremmed religion, vi ikke helt kan sætte os ind i. Der synes jeg, at vi faktisk bliver nødt til at tage et skridt tilbage og sige, at alle skal behandles ligestillet. Vi forventer, at alle er selvstændige borgere og tager selvstændige valg i forhold til deres eget liv. Og på baggrund af de valg, bliver vi nødt til at reagere. Yes. Og bare roligt, det var faktisk inden for tidsrammen. Det var smadret stærkt. Så lad os prøve at starte med det, der er allermest aktuelt lige nu. Regeringens nye burka-forbud. Eller officielt maskeringsforbud, så vidt jeg forstår det. Altså nu, hvor man gør det strafbart at bære en burka eller niqab, fordi den dækker ansigtet. Er det en god idé? Og I slår bare til, som I lyster. Jeg har jo allerede været lidt inde på det. Jeg mener ikke, man skal lovgive imod, hvordan folk går klædt, fordi så får vi pludselig alle andre et problem, og hvad med sådan noget som kostymer, og så skal man lave ekstra love og underlove og undtagelser og alt det der. Men når enkelte personer, og det er deres ret, det er et eller andet sted, også deres demokratiske ret at vælge at melde sig ud af det demokratiske samfund, vil jeg sige, jeg vil gerne have en burka på, jeg vil gerne usynliggør min selvstændige person i det her. Det er 100% deres ret. Det jeg så går ind og siger, det er, jamen så er de ikke, så stiller de sig ikke lige meget til rådighed for arbejdsmarkedet som alle andre, så kan de ikke få kontanthjælp, hvis de har brug for det. Og der vil være butikker, de ikke kan besøge, fordi der er bare et helt almindeligt maskeringsforbud i Danmark. Du går ikke ind i en bank med en motorcykelhjelm, du går heller ikke ind i en bank med burka på. Du skal ikke have lov til at stige på bussen uden at vise dit ansigt, fordi du skal kunne identificeres i forhold til dit kort. Du skal ikke kunne gå på et fly eller få adgang til et land uden at vise dit ansigt, fordi man skal kunne se, hvem du er. Det kunne lige så godt være mig, der tog en burka på og lød som om, at jeg var en eller anden kvinde, der skulle ind. Altså, det er jo der problematikken er, at man kan ikke se personen, der gemmer sig under burkaen. Men de skal have lov til det. Der er bare nogle regler i samfundet, som vi bare skal håndhæve, og det gør vi bare ikke, og det er der problemet er. Og så begynder vi at finde på andre regler. Maskeringsforbud, det har vi allerede i forvejen. Mm. Rasmus? Ja, jeg er så slet ikke uenig med det, du siger. For mig er det meget vigtigt at adskille frihed til og frihed fra. Altså religionsfrihed for eksempel. Du bør ikke have friheden til at mene og sige, hvad du vil, uden at andre må reagere på det. Men du har friheden til ikke at blive straffet for at have dine holdninger og have din tro. På samme måde gælder det burka, at du bør have friheden til at klæde dig, så du vil, uden at staten går ind og straffer dig. Omvendt så har du ikke friheden til at gøre det helt konsekvensløst. Og derfor så er det helt fair, at man i andre dele af samfundet så reagerer på den måde. Det synes jeg sådan set er helt fair. Så det er sådan meget principielt, men jeg synes også, at det er ærgerligt, hvordan debatten om det har foregået. Altså, jeg har altid været grundlæggende skeptisk over for burka. Jeg har ment, at det har været, altså det, en ting er, når man har tørklæde på, men der er tydeligt noget meget mere indskrænkende ved det at have burka på. Det virker meget mere ekstremt. Jeg har svært ved at forestille sig, at nogen skulle gøre det frivilligt. Så fik jeg mig en meget interessant oplevelse forleden. Min kæreste er journalist, og hun havde interviewet en kvinde, der var niqab. Og som naturligvis så var imod forbuddet. Det, der var interessant med hende, er, at hun var enig. Altså, der var ikke nogen mand. Hendes mor var modstander af det. Hendes familie brød sig ikke om det. Hun havde ikke nogen plan om, at hendes børn skulle gå med det, men det var noget, hun valgte, fordi at det føles rigtigt for hende. Jeg kan være så uenig med den beslutning. Altså, jeg kan ikke fatte det inde i mit hoved, at man kan have det sådan, bare fordi man tager lagen på, så føler man sig heldig. Men
spørgsmålet er, om vi egentlig som omgivende samfund skal, skal dømme den person i en sådan grad, at man skal hive det her land af hende. Det mener jeg sådan set ikke, og det, det er så selvom vi har vores værdier, så skal vi ikke påtvinge dem hende. Jamen så har I en udsøgt enighed, men så lad mig prøve at spørge til det, som Ahmad siger omkring at fratage kontanthjælp, fordi du stiller dig uden for arbejdsmarkedet, når du dækker dit ansigt. Er du enig i det? Jeg skal lige passe lidt på, for jeg arbejder lidt med det her til daglig, og jeg skal ikke blande det for meget med mine personlige holdninger, men uden at sige for meget, så er jeg også helt grundlæggende enig med det. Altså, du har ikke ret til at blive understøttet, fordi at du har truffet de valg. Altså, hvis du er rocker og sindssygt troende over for alle, der tilbyder dig et arbejde, så kan man jo også overveje, at du rigtig står til rådighed for arbejdsmarkedet, men det gælder også sådan også her. Så jeg synes også selv, at det er en fair diskussion. Hvad man gør for egen penge, hvad man gør i sit eget, altså i sit eget lille sådan liv, det skal andre ikke blande sig i, men det er klart, at når man lever for offentlige midler, så gælder det også bare nogle andre regler. Godt. Så lad os prøve at hoppe lidt videre til noget, som har fyldt meget hen over sommeren, nemlig bederum på offentlige institutioner. Bør man som skole eller gymnasium have lov til at sige fra over for at have et bederum? Bør det være et statsligt forbud imod dem for at assistere de her skoler med at sige fra? Eller skal vi over en helt anden lejr og rent faktisk pålægge skolerne at gøre det her? Ahmad, vil du starte? Altså, jeg forstår slet ikke, at vi har skoler, der overhovedet overvejer bederum. Vi lever i et demokratisk samfund. Vi lever i et samfund, der har gennemgået romantikken, oplysningstiden. Vi har været igennem sædelighedsfejden. Vi har taget et opgør med religion sådan generelt, at det er noget sekulært og en privat ting. Man tager på en uddannelse, man tager på gymnasiet, man tager på universiteterne for at lære. Man tager ikke på universitetet for at bede. Og så er jeg ligeglad, om det er de kristne, der bruger bederummene mere, end det er muslimerne, eller hvad argumenterne er. Der skal ikke være bederum i skolerne, eller yogarum, eller hvad man vil kalde det. Du kommer for at studere. Jeg køber simpelthen, så føler de studerende bedre, at de kan balancere deres religiøse del af livet med deres uddannelse. Nej, du er på en uddannelse for at lære. Du er der ikke for at bede. Og hvis vi skal være helt specifikke i forhold til islam, så er der altså undtagelser inden for religionen, der gør, at man kan vente til, man kommer hjem. Vi har bare desværre en gruppe, der stiller sig på bagbenene og kræver forandringer for forandringens skyld, fordi de mener, de har nogle krav, som de har ret til. Og der bliver vi nødt til at gøre op med det at deler op i statsborger og samfundsborger. Statsborgeren, der kender sine rettigheder og stiller krav, og samfundsborgeren, der tænker på, hvad han kan bidrage, hvad man som person kan gøre for det samfund, man lever i. Og der er simpelthen alt for mange statsborgere, og vi skal have dem hen i samfundsborgerrollen i stedet for. Det handler ikke kun om mig og er der mig. Det er også, hvad jeg kan give dig og andre. Yes. Altså det er svært at være uenig i, at vi som samfund skal være bedre til at bidrage til hinanden. Men jeg tror, jeg er grundlæggende uenig i den der præmis, fordi altså, kvinderne, der ville have stemmeret, de gjorde det, altså, det var også mig, men de gjorde det sådan set, fordi det var det rigtige. Altså, jeg synes ikke, at der er noget galt i at bruge demokratiske virkemidler til at få noget, så længe man kan gøre det på en ordentlig måde. Jeg har det sådan, jeg vil helst ikke have, at politikerne skal blande sig i det her, og jeg synes i det hele taget ikke, at politikerne skal blande sig så forfærdeligt meget over, hvad der skal undervises for vores børn. Synes jeg bør være op til det, der faktisk ved noget om det. Det gælder i øvrigt også, så ikke det, som vi kan gøre i det her. Men altså, nu har vi jo så folkeskolen, vi har en institution, og der må jo så gælde nogle regler. Jeg er meget for det decentrale. Altså, det er i hvert fald en måde at sørge for, at politikerne ikke kan sådan bruge lærerne og skolerne til at fremme deres egne politiske idéer. Jeg kan ikke rigtig forstå det med bederum, men jeg tror sådan set heller ikke rigtigt, at det er fordi, det bidrager med noget at gøre. Men omvendt, hvis der er en skole, hvor at de fællesskab finder ud af, at det er en god løsning, det ikke kræver nogen ressourcer, der er ingen problemer med det, så har jeg virkelig også svært ved at se, hvorfor der ikke skulle være den plads. Altså, man kan bruge skolerne til rigtig meget forskelligt.
jeg tror, at det, der er afgørende, er jo bare, at det ikke bliver brugt forkert. Altså, vi er jo helt enige om, hvis det bliver brugt til at dyrke en eller anden social kontrol, eller hvis det bliver brugt til at indoktrinere, hvad det nu kan være, så er det selvfølgelig et kæmpe problem. Men hvis der er voksne mennesker, eksempelvis, det var også debatten på universiteterne, hvis der er nogen, der har deres tro, og så gør det her, det har jeg intet problem med. Og for mig er der faktisk ikke nogen forskel i, om de altså om de beder til en gud, eller om de dyrker yoga, eller om de ryger en cigaret. Altså, hvis det er noget, de er glade for, det ikke gør skade på nogen som helst, det ikke koster penge, altså så har jeg lidt svært ved at se, hvorfor det er, vi skal gå ind sådan og forbyde dem den her mulighed. Der vil jeg så spørge om en sådan lidt, ja, det kan vi kalde lidt principielle ting. Altså, skolen afsætter jo her kvadratmeter til det her. Er det ikke på en eller anden måde, at statsunderstøtte nogle aktiviteter, der ikke har noget med skolen at gøre? Jo, det kan man sige, og det er også derfor, i den bedste verden, så synes jeg netop ikke, at det skal være offentligt. Altså, hvis man nu havde privatskole, så kunne man sige, okay, så har vi jo egentlig, så er det ikke nogen ret til at diktere, hvad der foregår på den skole, vi bruger bederum, eller det må folk, der betaler til det selv om. Men hvis der ikke er nogen mere omkostning i det, altså det, der synes jeg, der er noget væsentligt. Altså det er rigtigt, de understøtter det, men det er ikke fordi, at vi andre mister noget ved, at de får lov til det. Men jeg bliver bare lige nødt til at tilføje, at når du stiller det op sådan der, så vil alle jo sige, jamen det er rigtigt, hvis der slet ikke er nogen problemer med det, hvis der ikke er noget galt ved det, så gør det ikke noget. Og selvfølgelig gør det ikke noget, hvis den opstilling, som du laver, rent faktisk er det, der sker ude i virkeligheden. Men det vi ser, det er social kontrol på baggrund af religionen, det er, at der bliver holdt øje med folk, de presser hinanden. Det, der yderligere vil ske, hvis man indfører bederum, hvor folk begynder at bede, det er, at de vil, der er jo 5 bedetidspunkter i løbet af dagen inden for islam. Nu kan jeg så kun tale i forhold til den religion. Mm. Og der skal du bede, og du skal nå det til tiden. Mm. Og lige pludselig, så er det ikke undervisningen, der er i fokus. Så er det det at nå at bede til tiden ved at gå 5 minutter før eller møde 5 minutter senere, der lige pludselig er i fokus, fordi det vil man hånd eller lægge over det at fokusere på uddannelsen. Og det er problematisk, uanset hvad. Og derfor så tænker jeg sådan helt grundlæggende, det er en uddannelsesinstitution. Vi kommer der for at blive undervist, for at uddanne os, for at blive oplyst. Det er der, fokus skal være, og ikke alle mulige andre steder. Men overlevede det til fagfolk? Altså, jeg havde et fravær i gymnasiet på 20%, fordi jeg spillede World of Warcraft. Altså, det synes jeg ikke, at politikere så skal blande sig så meget i. Altså, så må lærerne gå ind, og skolen gå ind og diktere. Det er ikke sammen. Altså, hvis det er rigtigt, at i alle tilfælde, så bliver der udøvet social kontrol de her steder, så luk det. Det er der bare ikke noget, der tyder på. Altså, lederne har sagt, at der ikke er nogen problemer. Studerende har. Der er helt sikkert problemer nogle steder. Det køber jeg fuldt ud. Men så længe at det ikke er et problem alle steder, så kan jeg ikke se, hvorfor vi skal have sådan en tæppelovgivning, hvor det så skal gælde alle. Så må vi sætte ind der, hvor der er problemerne. Men altså det, og det er meget generelt for den her debat, der er nogle problemer, vi er altså enige om, at problemerne eksisterer. Vi skal bare passe på, at vi så ikke samtidig påtvinger andre mennesker at efterleve det her i et forsøg på at bekæmpe problemerne. Og jeg er da også i tvivl om, det overhovedet afhjælper problemerne, at man går ind og lovgiver om det. Nej, men jeg tænker sådan set heller ikke, at man skal lovgive om det. Jeg forstår slet ikke, at det overhovedet finder sted, at dem, der har ansvaret for uddannelsesinstitutionerne, overhovedet tænker i et behov for et bederum. Ja. Altså der vil jeg da prøve at indskyde. Altså det starter jo med, at der er elever, der kommer med et ønske om at få et bederum. Så er der nogle rektorer, der går derude, som ser et problem ved det. Som observerer, at der er det problem med social kontrol, som Ahmed pointerer her. Og ønsker at sige fra. Mm. Og det er jo så klart en hvad skal vi sige, ensom rektor, der står for sig selv på et gymnasium og skal sige fra over for det her. Mm. Han kan jo godt finde på at efterspørge hjælp fra sine politiske venner. Ej, han er bare en racist, jo, fordi han... Lad os holde fast i her. Der står nogle rektorer derude, som har lyst til at tage den her kamp og prøve at hjælpe minoriteten, de muslimske elever, der ikke har lyst til at blive presset til at bede. Og han eller hende føler, at de har brug for hjælpen. Hvad gør vi i den situation? Skal vi lade være? Skal de stadig stå fri og så tage kampen derude? Jamen altså, han skal da have den hjælp, som han skal få. Altså, fordi hvis men der hjælp, er ikke sådan, hvis der er et problem, så skal han... Des, altså, hvis man lokalt siger, okay, der er et problem her, så giver det jo god mening at få lukket i bederum. Altså, det er klart.
Jeg er lidt i tvivl om, hvad man rent praktisk skal gøre, fordi han har retten til at gøre det. Så det skal han sådan set gøre, men hvis han mangler nogle midler, så skal han da bestemt gøre det. Men alternativet til det her er jo, at politikerne siger, okay, der er et problem det her ene sted. Så gætter vi på, at der også er et problem alle andre steder, og så lovgiver vi om det. Det er jo den forkerte vej at gå. De enkelte skoler skal selvfølgelig have fuldt ud retten til at åbne og lukke dem, som de ser behovet for. Det er helt sikkert. Ahmed, kan jeg få dig til at sige, at vi skal have et nationalt forbud mod de her bederum, eller hvor står du? Altså, jeg er der, hvor jeg stadigvæk mener, at en uddannelsesinstitution er en uddannelsesinstitution, og vi tager ikke på gymnasiet eller på universitetet for at begynde at bede, så det skal bare ikke finde sted. Og det gør det egentlig også mere simpelt, fordi så er du ikke ude i, at du har et problem et sted, du ikke har et problem et andet sted. Det ene år, så er der nogen, der vil have et bederum, så det andet år, så vil de have, det ved jeg ikke, altså balletrum eller et eller andet andet. Og vi lever i et samfund, hvor vi er forskellige, og der skal være plads til de her forskelligheder. Men vi skal også bare passe på, fordi hvis alle vil have det på deres enkelte måde, så er der bare ikke plads til alle. Og det er umuligt at tilfredsstille alle elever. Mit fokus er stadigvæk, det er en skole, de kommer for at lære. De må bede derhjemme, eller i kirken, eller i moskeen, eller hvor de ellers vil bede. Ikke på skolen. Så du går ikke på et forhold? Ja. Det er jo egentlig fordi, jeg er heller ikke fan af, at politikerne oppefra skal diktere, hvad der sker ude i uddannelsesinstitutionerne eller kulturinstitutionerne. Men når vi har sådan en udfordring, hvor vi kan se, det kan blive et problem forskellige steder, og det kan skabe noget splid, så er det bare lettere at sige, prøv at høre, på en uddannelsesinstitution, der skal du tage en uddannelse, der skal du ikke bede. Det må du gøre derhjemme. Jeg vil bare lige sige en anden ting, fordi det, der irriterer mig allermest ved den her debat, det er, nu kommer jeg selv fra en muslimsk familie, og jeg ved, at man godt kan vente med at bede, til man kommer hjem. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor at det ikke er man gør. At man, når nu ens egen religion giver lov til det, og det er det, der provokerer mig allermest, så vælger man alligevel at stille sig, man stejler på noget, der slet ikke er behov for, og det fortæller mig, at man ikke har forståelse for, at der skal være plads til alle. Det er problematisk. Når du siger det her, så tænker jeg, prøv lige at erstatte bederum med festudvalg. Altså, de unge har jo ikke behov for at drikke alkohol, de unge har ikke behov for at feste. Men alligevel, så påtvinger de, at vi skal holde de her fester, at vi skal gøre det her. Altså, det du jo... Nej, prøv at høre. De unge har brug for at feste. Det er et socialt arrangement. Det er et socialt arrangement, hvor man rent faktisk mødes, uanset hvad man kommer fra, uanset hvor man kommer fra. Og så interagerer man sammen og lærer hinanden at kende. Så jo, de har ligesom lejreturen og... Jamen, der skal der også to mennesker, der beder dem, som får noget af det, ikke? Altså, du har helt ret i, det er meget lettere at lovgive, så slipper vi for at have problemerne. Det er også, altså, det man jo også ser, grund til at jeg også nævner fest, er, fordi så ser vi nogle gymnasier, de har så haft problemer med, at der er nogle unge, der drikker sig for fuld. Så begynder man bare at indføre en hel masse alkoholforbud og regler osv. Og det er meget lettere. Altså, så slipper man for de her problemer. Det er altid lettere at begrænse friheden. Spørgsmålet er bare, om det er det rigtige, og spørgsmålet er, om man har retten til at begrænse friheden for de mange, hvor det ikke er et problem. Det er rigtigt. Men vi lever sådan set også i et demokratisk samfund, der bygger på lov og regler, og i nogle aspekter af samfundet bliver vi nødt til at lave nogle lov og regler, der begrænser vores frihed. Man skal køre 50 km i timen nogle steder, jeg kommer til at køre 70, så bliver jeg blitzet, så får jeg en bøde. Sådan er det. Men grunden til, at du får en bøde, det er, fordi du udsætter andre mennesker for livsfare. Det er for hurtigt. Du udsætter ikke andre mennesker for fare ved at bede. Nej, men jeg udsætter muligvis andre mennesker for social kontrol. Ja. Ikke ved at bede. Hvad var problemet med ham, der rektoren, der ikke ville have bederummet? Det er bare netop, at han så, at der var social kontrol. Det vil sige, at der er andre, der bliver udsat for social kontrol, når de møder op et sted, hvor de gerne vil undervises og uddannes. Det er sgu da et problem. Jeg er med på, at nogen kan bruge det til social kontrol, men det, at du beder, er jo ikke social kontrol i sig selv. Men lad os lige bare lige få på plads, altså fordi fordele og ulemper, lad os have dem på det rene. Er der et problem med social kontrol, når der er et bederum på en institution eller en arbejdsplads, at så kan moderate muslimer eller mennesker, muslimer, der ikke har lyst til at bede, blive presset til der andre? Rasmus, mener du, der er det? Der kan være det, ja. Og der er det i en tilfælde, ja. Godt.
trods alt, og Ahmed, mener du her, at problemet bliver negligeret af Rasmus? Jeg synes lidt, at du sådan bevæger dig rundt om den varme grød, og du er ikke sådan... Det er ikke noget problem. Ja, ja, men du, det er sådan lidt, ja, vi har problemet et sted, ja. Så er det sådan lidt, og så negligerer du det. Altså, det kan godt være, at der er én rektor, der har talt højt, men vi har også en udfordring i forhold til den berøringsangst, der har været i, det her, i Danmark i alle de år, hvor vi har set problemerne, men ikke turde tale om. Så tror jeg faktisk også, at politikeren i Aarhus, da debatten var fremme for et par år siden, da de fik bederum, der var der også nogen, der meldte ud, at det havde de ikke lyst til, fordi så kunne de risikere at blive presset til at bruge det. Jeg er ikke helt sikker her, men jeg tror, men altså, det er jo her, hvor jeg også er en irriterende principbryder, men selvom der var problemer 90% af stederne, så synes jeg stadig ikke, at vi skal diktere, de sidste 10% ikke må have bederum. Altså, jeg synes, at vi skal have en klar grænse, og så længe, at der er nogen, der ikke forvarer andre skade, så længe de bliver en bøn og ikke skader nogen som helst andre, synes jeg, at det er helt sindssygt. Det kan godt være, at i et demokratisk samfund kan man gøre det, men vi skal også have nogle klare grænser for, at man bør gøre det her. Hvor er det, statens grænse går hen? Og skal vi virkelig forbyde folk, det er jo ikke at forbyde folk at bede, men skal vi virkelig begrænse deres muligheder for at gøre noget, der gør dem glade og ikke skader nogen som helst, fordi at der er problemer med nogen? Nej, det mener jeg ikke. Jeg synes, at det går langt ud over, hvad staten kan tillade sig at blande sig i. Må jeg prøve en analog slutning her? Jeg ved ikke helt, hvor jeg kommer hen med den, men jeg var ude og tale med ateist i selskab og ateisme på Virum Gymnasium forleden. Og da jeg kommer ind ad døren på det her gymnasium, der er klokken, tror jeg, 11:45 eller sådan noget, og hele bygningen runger. Fordi åbenbart har eleverne fået kontrollen over anlægget nede i kantinen. Så hver freaking frokostpause, wow, går bare ud på, at der så er tam-tam nede i kantinen. Og jeg formoder, at der er elever på gymnasiet, der ikke synes, det er fedt. Men jeg formoder også, at de elever har lovet, at de skal lukke næbet og ikke brokke sig over det, fordi der er nogen, der synes, det er herrefedt. Så kan vi overhovedet være sikre på, at de, for hvem et bederum vil være et problem, rent faktisk siger fra og lader os vide, problemet er der? Nej, det kan vi ikke altså. Nej, det kan du aldrig. Der er også et åndfærdigt spørgsmål at stille på. Nej, nej, men der er jo ikke nogen, der vil stemples som dårlig muslim, eller vantro, eller sådan, du sidder her og drikker en øl, og det bliver optaget, og alt det der, ikke? Det er sådan lidt, altså, det er, jeg tror, mere muslim end jeg, at du sidder og drikker vand. Nej, men det er jo problemet, fordi de vil jo netop ikke sige det. Hvis de siger det, så udstiller de sig selv, og det er jo problemet med social kontrol, og det er derfor, vi bare bliver nødt til at se på, hvad er grunden til, at man vælger at tage en uddannelse? Det er sgu ikke for ben. Det skal bare ikke være der. Godt. Inden vi tager spørgsmål fra salen, så kan jeg se, apropos din bajer, at den er tom, og vi vil gerne holde din tunge, skarpe og varm, Ahmed. Så er der nogen, der vil sørge for en mere. Sådan, så vi slipper for at holde pauser. Og så er der spørgsmål fra salen, så bare op med fingrene. Oj, godt lavet, folks. Der var en her først. Ja, men nu det er en ting, det bliver sat op, der er forbud og ikke forbud, men man kunne jo argumentere for, at nu det er statsstøttede uddannelsesinstitutioner, at man bare siger, at det er en specificering af, hvad de penge, vi bruger på institutioner, skal bruges til. Så er vi jo uden for et forbud. Altså, så har vi jo også sagt, jamen, altså, det skal bare bruges på undervisning. Altså, og så kan man jo sige, jamen, så skal det heller bruges til underbordpladslokaler, eller til... Og så ændrer lidt måske retorikken, men er grundlæggende det samme. Så det er næsten mere et forslag, det er bare at sige, hvis man nu ligesom siger, hvad pengene i skolerne skal bruges til, så kan de ikke bruges til et bederum. Ja. Men det er vel de facto et forbud. Og vil det være at indskrænke skolernes frihed for meget, Rasmus? Jeg synes, det er et fair pointe. Det synes jeg helt sikkert. Jeg er meget liberal, jeg er meget principiel i forhold til det her. Staten, politikerne, de vælger at tage den opgave med skoler væk fra private hænder, så laver de det selv. Fint, det kan være nogle gode årsager til. Men fordi at det så kommer over på offentlige hænder, så kan man så begynde også at indskrænke en hel masse friheder, der er forbundet med det her. Det er lidt ligesom, altså der er en hel masse, der argumenterer for, at vi skal forbyde rygning. Hvorfor? Fordi det er en udgift for det offentlige sygehusvæsen. Altså fordi vi har gjort et system offentligt, så har vi nu også retten til at styre alt, der har noget med det at gøre. Synes jeg bare, man skal passe på med, altså fordi så legitimerer man, at man så snart man lagt noget ind over staten, så kan staten styre det fuldstændig. Så jeg synes, det er en fair pointe.
Og det er lidt let at komme med slippery slope argument, men jeg synes, man skal passe på med at træde ind den grænse, hvor at politikerne går ind og bruger så det, at det er skolen, der ligger lokaler til rådighed til at diktere en hel masse om, hvordan børn de lever. Det, jeg tænker, det er, at hvis vi gør det på princippet omkring, at de lige bruger de her penge, det skal vi bruge til undervisning. Så skolerne kan dokumentere, at vi får en mere optimal undervisning, hvis vi har de her lokaler til yoga eller noget. Så må det jo også være fair nok. Altså, vi har en eller anden form for kontrol af, så skal det ikke nødvendigvis være, hvad bruger vi pengene på, men hvad er resultaterne? Og jeg synes, vi har rigeligt med dokumentation og papirer og så videre i det offentlige. Jeg synes ikke, at skolen på den måde sådan skal bevise, at hver krone, de bruger, det er bedst brugt. Det er jo også der, hvor man så må også have en tillid til det decentrale. De gør det jo, fordi de mener, at det er bedst brugt af deres midler. I ekstreme tilfælde, så skal man selvfølgelig gribe ind, men det, at de sætter et lokale til rådighed, som alligevel ikke bliver brugt, det er, altså, jeg kan ikke se, hvorfor det er politikerne skal sige, at det er dårligt brug af midler, selv hvis det ikke koster noget. Jeg vil bare gøre det så simpelt som muligt. Og jeg har også sagt det før, men jeg bliver nødt til at gentage det. Vi tager på en uddannelse for at uddanne os. Slut. Men vil det ikke netop være en løsning, så man sagde, at pengene skal allokeres udelukkende til? Det burde ikke være nødvendigt at have den diskussion. Folk kommer for at uddanne sig. Det kan vi hurtigt. Jeg gider ikke at have, at religion skal begynde at fylde alle mulige steder. Den kamp har vi taget i Danmark en gang før. Og det er virkelig tilbageskridt at begynde at tillade, at det fylder i det offentlige rum. I det offentlige rum, der er vi borgere i et demokratisk land. De værdier og normer, vi deler, det er som borgere i Danmark. Men jeg tror, at vi alle sammen her i lokalet er næsten enige om målet. Ja. Spørgsmålet er her midlerne. Og det er sådan næsten et konkret forslag omkring, jamen hvis vi siger, at pengene skal allokeres til undervisningstjenestlige virksomheder, eller hvad man skulle kalde det af snørklede juridiske begreber, vil det være en måde at gøre det på? Jo, men jeg synes igen, at man prøver sådan at pakke det ind, hvor jeg har det bare, altså igen, nej, du kommer for at tage en uddannelse, bederum skal bare ikke finde sted. Slut. Men den argumentation, du bruger, den er jo ikke anderledes end Søren Pinds eller Mette Box eller hvad det nu kan være, der siger, vi går i skolen for dannelse. Religion er en del af vores dannelse, derfor må jeg tvinge børn til at få den her undervisning. Altså, vi kan have vores egen værdier til, hvad det er præcis, skolen skal gøre, og så kan vi så bruge det til at diktere minutiøst, hvad det er, skolen så vil gøre for de her midler. Selvfølgelig skal vi have en eller anden grænse for, hvad det er, vi skal bruge skolen til penge på, men det er netop... Jeg synes, det er det kerne af problemet. Vi har nogle holdninger selv til det, og jeg synes, det er en helt fair holdning at have. Men det, at vi så siger, fordi jeg har det sådan her, fordi jeg mener, at skolen kun bør beskæftige sig med det her, så vil jeg også sørge for, at den kun gør det. Uanset at forældrebestyrelserne, skolelederne, hvad det nu kan være, har helt andre holdninger til det. Men det er det, vi gør i et demokratisk samfund, hvor vi lovgiver om tingene nogle gange. Så går vi jo ind og... Altså, jeg synes, vi bliver nødt til at dele det, og vi bliver nødt til at sætte en streg i sandet et eller andet sted. Og jeg er helt med på, at du siger det der med, at fordi religion og alt det der, så bliver vi nødt til at lovgive om det. Men jeg ser bare flere problemer ved det her end fordele. Og har vi en rektor, der melder ud, at der er et problem, så har vi altså problemerne alle andre steder også. Det kan godt være, at vi ikke kan genkende dem. Det kan godt være, at vi ikke kan se det, men problemerne er. Og der, hvor jeg bliver principbrudder, det er bare, at jeg har det sådan, at jeg vil have staten, har de beføjelser, så uanset hvem der sidder i bureauet, ikke misbruger den. Hvis vi accepterer, at vores version af, hvad det er, der er den bedste dannelse i folkeskolen, hvad nu kan være, at den, der skal diktere. Så snart, at der kommer en eller anden kristen missionær i spidsen af det, så kan de så sige, jamen det her, det er det, jeg synes er det mest rigtige, så kan jeg diktere det over andre. Altså, lad os begrænse, hvad det er, vores egne værdier skal styre det, og så lad os få det decentrale noget mere, fordi problemet har jo netop været, at vi århundreder har hørt på, at religiøse har sagt, mine værdier i forhold til, hvad det er, børn skal udsættes for, det er de rigtige, derfor kan jeg tvinge det ned over andre. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi accepterer, at det overhovedet kan være en acceptabel årsag til, at vi kan styre skolen på den her årsag. Lad os hellere få nogle helt klare grænser for, og det er rigtigt, det er, hvad man gør i demokrati, det er de rigtige midler osv.,
Men hvis vi ikke sørger for helt klare grænser, så er det jo op til den, der sidder på spidsen at indføre det her, hvad det er for nogle værdier, der skal styre. Lige nu er det med rederisager, det kunne også være en konservativ minister. Nu prøver jeg lige at indskyde, fordi nu startede jeg i dag med at snakke om, at vi skal sørge for udvekslingen af idéer lige og bygge videre på de gode af dem. Er vi ikke efterhånden der, hvor vi har konkluderet, at sekularisme og sekulære værdier er bedre end de religiøse, sådan overordnet set, og i hvert fald, at du som samfund styrer ud fra de sekulære værdier, og så må de religiøse ligesom klare sig selv. Er folkeskolen sekulær? Desværre ikke. Nej, men altså, det er jo præcis min pointe. Altså nej, vi er ikke noget dertil. Jeg vil hellere have, at det så ikke er ministerens værdier, der skal diktere, hvad det er, så der skal være for en dannelse i folkeskolen. Så vil jeg hellere have det ud til nogle lærere og nogle professionelle, der kan arbejde med det her. Netop for at sørge for, at vi ikke får det der flip-flap med, at når det er en narcissist, der sidder på spidsen, så fjerner vi alle religioner, og så er en religiøs person, så får vi religionen ind. Altså lad os bare få det helt væk fra politikerne selv. Okay, tak. Der var lige noget mikrofonteknisk. Der er et hav af hænder, så lad os prøve at se, om vi kan forklare nogen af jer. Vi starter der nu. Ja. Lige en kommentar til det med festerne. Bare for, til at starte med. Jeg har set et par undersøgelser allerede, der siger, at hvad den hedder, unge der fester, de klarer sig for det meste bedre end unge der ikke fester. Mest af fordi de lærer hinanden at kende, de arbejder bedre sammen. Mit spørgsmål er i forhold til hvad den hedder inklusion, fordi det har jeg hørt argument med rektor Brug, som jeg har snakket med i forhold til det, hvad den hedder, har snakket om, at vi snakker om inklusion og vi snakker om hvad den hedder, alt i forhold til det, og hvad den hedder, en kommentar hun nævnte i den samtale, det var at hvad hedder, flere rektorer, ikke nødvendigvis i det forum, de har, de rent faktisk har nævnt noget lignende i forhold til deres universiteter, at det rent faktisk er noget, de også tænker over. Og hvad hedder, problemet ligger i, at der allerede er en, for eksempel en universitetspræst. Hvis du har en universitetspræst, kan du ikke sige nej til en universitetsimam, hvis vi snakker en form både inklusion, men også lige rettigheder for de forskellige religioner. Lige snart vi snakker religionsfrihed, så bliver der både, hvis der er en universitetspræst, bliver du også nødt til at have en universitetsimam. Og så bliver du så også nødt til at have en universitets et eller andet. Yes. Hvad er jeres holdning til hele det her, den problemstilling? Og det er lidt en slippery slope problemstilling, det her med, at først vi tæder en ting, så risikerer vi, at så skal mere ind. Sådan er det nu. Og det er altså det her med, jamen, hvis først man tillader en religion eller en forkynder på en institution, jamen, så skal man pludselig til at tillade dem alle sammen. Ja. Er det en del af dine overvejelser, at når du siger, at det her bør forbydes fra starten af? Det er virkelig ikke, fordi jeg skal gentage mig selv. Jeg ser bare ikke religionsklant på nogen som helst måde skal fylde. Hvis det skal fylde, så kan det være et fag, som man bliver oplyst, og man vælger at studere det, eller et eller andet. Men det skal ikke, altså, der skal hverken være præster, eller imamer, eller bederum, eller noget som helst, på de forskellige uddannelsesinstitutioner. Medmindre de underviser. Og det er så et argument for ligesom at sætte stregen i sandet, som man slipper for, at lige pludselig skal man til at inkludere samtlige religioner, og spaghetti-monster-drengene kommer også farlige ind. Giver det ikke meget god mening, Rasmus? Jo, men altså, jeg synes faktisk, det er meget fint, det du sagde i forhold til inklusion og så videre. Altså, hvis man står over for den situation, man faktisk synes, at det giver mening i et eller andet sted. Altså, det er måske lidt vildt, at et gymnasium for eksempel skulle til at købe rester og så videre, ikke? Det vil måske være lidt overkredet. Men hvor kan du så sætte grænsen? Jamen jeg vil sætte grænsen ved, at det må være fagpersonen, der vurderer, om der er behov for det her. Og hvis der nu er nogle store problemer, som kan løses ved, at der er nogle religiøse mennesker, der bliver glade, eller hvad det nu kan være, så har jeg altså ikke et stort problem med det. Okay, her har vi været før, så nu tager vi et spørgsmål mere helt ned bagved. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Rasmus, eller udfordre det argument omkring, er det farligt at diktere, hvad andre skal gøre? Fordi at fra mit perspektiv, så gør vi det hele tiden om alt muligt. For eksempel, nu hvor du nævner rygning, i forlængelse af det, ja. Vi har ikke total rygeforbud, men vi har indført, at man ikke må ryge de fleste steder indenfor. Hvilket jeg vil mene er en ret god analogi til, at du ikke skal have bederum på uddannelsesinstitutioner,
Ligeledes skal du ikke ryge folk op i hovedet i en klub, for eksempel, hvor du ender sig alkohol, som passer rimelig godt til smøger. Men alligevel skal du ikke gøre det, og jeg som tidligere ryger, synes faktisk nu, at det er en super, et super forbud. Det har virket rigtig godt for mig, og også for andre, jeg snakker med. Så det, igen er det her, hvor er grænsen, hvor synes du, vi må diktere til, og hvor det så lige pludselig ikke er okay længere. Vil det være okay, hvis der skulle være sådan en tolle, de ville have clearing-rum på en skole, eller altså, hvor går grænsen? Jeg gentager lige for lyden skyld, Rasmus. Altså det er det der spørgsmål om, ja, vi skal ikke diktere, eller siger du, vi skal ikke diktere for meget for folk, men vi sætter jo alligevel nogle grænser, for eksempel med rygeforbuddet af den analogi, der bliver smidt op her. Så ja, hvor går din grænse? Det er lidt svært spørgsmål at svare på, fordi jeg vil for eksempel også mene, at det kan mening, at man kører mere privat ved sådan en udlandsinstitution, som jo ofte tilskudt, hvad man nu gør. Og hvad private gør, det vil jeg blande mig meget, meget lidt i. Jeg vil sige, at min grænse går, at så længe folk ikke skider andre, så synes jeg faktisk ikke rigtigt, at man skal bestemme forfærdeligt meget over. Jeg ved godt, det er jo meget principielt ekstrem position, men mange nok også sige. Det betyder ikke, at jeg vil fjerne staten og så videre, bare roligt, men altså sådan noget i forhold til røgning, i forhold til religion, hvad det nu kan være. Altså så længe at de der fra Scientology passer sig selv, uanset hvor sindssygt det så end må være, så synes jeg ikke, at jeg har retten til at gå ind og diktere det. Det gør jeg af den årsag, at jeg vil være rigtig ked af, at de gjorde det den anden vej. Og jeg vil ikke have et samfund, hvor at det er okay at diktere en hel masse retninger, alene fordi, at jeg faktisk er bange for, at det kan føre til, at jeg også kan gå ud over nogle andre. Og ja, vi har masser af forbud i dag. Jeg mener bare ikke, bare fordi vi laver det forbud i en retning. Så vi også mener, at er gået i forkert retning, så skal vi også gøre det i en anden retning. Det synes jeg bare kan undvære. Alright. Vil du have nogen indskydelse her, Ahmed, eller? Nej, jeg tror spørgsmålet var direkte til Rasmus. Jo. Så har vi videre, så er der spørgsmål herover. Jamen, jeg tror egentlig, det er blevet afklaret ret, men det er altid ret at få lov til at gå en partipulver på klingen. Partipulver, som medgiver, at der er et negativt element i den sociale kontrol, der kan foregå, at der er tilsat et rimelig højt procenttal på, og en sted gerne vil tillade det. Og så med den anden hånd siger, jamen hvis du kører for stærkt, så får du jo en bøde. Så ja, jeg har problemer med at få sige, det liberalistiske ind i at sige, jamen jeg vil gå meget langt for at tillade din ret til at skade andre i frihedens navn. Men samtidig synes jeg, at hastighedsbegrænsninger er en super god idé. Hvordan får vi afklaret, hvornår og hvordan, at det er okay at sætte sådan en begrænsning op? Yes, så det er igen et spørgsmål til det her med, hvor går grænsen? Har vi nogen som helst objektive kriterier at benytte os af? Og det har jo været en debat liberalt i kreds i århundrede, og det er nok svært at sætte en præcis grænse. Man kan sige, man kan også meget, altså der er mange, der argumenterer for, at vi skal begrænse ytringsfriheden. Vi har jo allerede begrænset ytringsfriheden i dag, fordi du kan såre nogle følelser, du kan presse folk til noget osv. Altså, jeg synes, at det er problematisk, at vi skal sådan mentalt beskyttes, hvis man kan sige det sådan. Der er jo ikke, altså det at bede i sig selv udsætter jo ikke andre for fare. Det kan godt være, at det er forbundet med, at man så også udsætter andre for fare på andre vis. Men så længe at den handling i sig selv ikke er farlig, og hvordan man så vurderer det, det kan jo være en lang diskussion, ikke? Men så længe den handling i sig selv ikke udsætter andre for fare, så synes jeg ikke, at staten skal gå ind og blande sig. Og det der, når du kører for hurtigt, så er det jo evident, at du udsætter andre mennesker for fare. Jo, men samme vej rundt, det er ikke det at ryge i sig selv, der udsender andre for passiv rygning, det er noget indånder det. men det er jo også der, hvor man skal sætte grænsen, ikke? Altså, vi har jo, jeg føler også, at Anders måske synes, vi kommer lidt væk. Jeg kan godt lide analogien, men så er vi henne i det her med, altså, Ahmed har prøvet at sige, at der er et problem med social kontrol, og når der er et problem et sted, så er det i alle steder, det hører det nogen reagere på, det er nede. Hvis det kunne påvises det her, hvis man kunne påvise, at bederummene medfører større grader af social kontrol, ville du så mene, at vi havde et redskab, der var godt nok til at sige, at så er det ikke noget, der skal være tilladt? Nej.
Godt klart svar. Der kan man godt se, at du faktisk ikke er valgt politiker nu, så var det blevet meget længere. Vi tager et spørgsmål her. KFS, Kristelig Forbund for Studerende og Skoleungdom, som har rødder i Luthers Missionsforening, som er den yderste fundamentalistiske højrefløj af Folkekirken, driver jo deres virksomhed på alle vores uddannelsesinstitutioner. Blandt andet ved at invitere tilflyttere og nye studerende så et fællesskab, og for mig at se med en klar agenda. Skal de have lov til at drive deres virksomhed? Yes, jeg tager den i mikrofonen en gang. KFS, som er Kristelig Forbund for Studerende. Og Skoleungdom. Og Skoleungdom, yes. Er jo sådan set relativt den hårdeste del af Folkekirken, i det de er en del af Luthers Mission, og bedriver altså deres virksomhed på de fleste uddannelsesinstitutioner. Skal de fortsat have lov til at gøre det? Ja. Kunne jeg godt gætte på, at du mente, Rasmus, den tager vi så over til Akne? Det kommer an på, hvordan de driver deres virksomhed. Altså, man kan jo også have en, hvad kan man sige, klub for muslimske unge studerende, eller et eller andet, hvis man har lyst til det, og så har man det. Men det er jo lige så snart, uddannelsessystemet skal tilpasse religion, at jeg har et problem. Kan vi gøre det meget simpelt at sige, det er et spørgsmål om inden eller uden for skoletid? Ja. Må de propagandere på skolen? Må de propagandere på skolen, bliver der sagt nu? Jamen, den kan vi også tage over til Rasmus igen, apropos med Scientology. Er det okay, hvis Scientology står ud i der stresskurser foran Jørgen Gymnasium? Jeg får lige et mikrofonråd om, at jeg skal komme herop. Det er bare fordi folk er vant til at nasse mig med på kamera alle steder. Så jeg prøvede at være lidt ydmyg herude på siden, men det gik dårligt med lyden. Altså, du sender jo godt nok til næsten, og det kan jeg godt lide. Ja, det synes jeg faktisk. Altså, nu har jeg været en del af ungdomspartiet. Vi går også ind og missionerer. Jeg har sagt vildt ekstreme ting, da jeg var formand for et ungdomsparti. Altså, ja, det kunne måske være godt, hvis nogen havde holdt min mund, men... altså, man kan sige, jeg synes også, at det er fint, at man så set har lov til det, så andre kan gå ud og sige, hvor store idioter de er. Og hvis Scientology begynder at gøre det der, så vil jeg være den første, der støtter, at der er nogen, der står med et kæmpe skilt, hvor der står, at Scientology er idiot. Alright. Altså, jeg vil sige, hvis de gør det uden for skolen, så kan jeg ikke, altså det vil jeg ikke forbyde, men de skal ikke gøre det inde på skolen. Og det er samme, da jeg gik i gymnasiet, der stod lige pludselig to unge og delte nogle bibelbøger ud, hvor jeg tænkte, hvorfor gør de det på gymnasiet? Jeg synes så, det var sjovt, at de unge, der tog imod de der bibelbøger, tog imod dem, fordi det var gode jointpapir. Var det heavy metal bibel? Nej, det var sådan, Jeg har aflagt bibler, nadvirkelig, størrelsen og papiret. Ja, på Roskilde uddækker de heavy metal bibler, som er lige det der rigtige bibelbærformat. Nå, men det er ikke vigtigt. Jeg kan lige tage mig om, der kamera på. Vi tager et spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig at smide et ord ind, som jeg synes er åbenlyst. Integration. Vi har burkaforbud, vi lige har snakket om, og vi har bederum. To enkeltsager i et kæmpe problemkompleks, der hedder integration. Sådan som jeg ser på det, så er det dødssyg signalpolitik, hver gang vi har sådan en lille bitte ting her, det bliver enige om. Men vi har et helt problemkompleks, der hedder integration, og jeg mener, at det er et nationalt problem, og det kalder på nationale løsninger. Hvad siger du til det? Så spørgsmålet er altså bare, integration er et nationalt problem, et stort kompleks størrelses, og lige nu har vi mest diskuteret et par enkelte sager. Så det overordnede problem med integrationen, hvad tænker du? Jamen jeg synes jo netop, altså, som du også lige sagde, at problemet er, at politikerne har travlt med et burkaforbud, så kan de sige, at de har gjort noget for integrationen. Og faktum er, at de ikke har gjort en skid for integrationen. Vi bliver nødt til at gøre noget for at sikre integrationen her i landet, og vi bliver nødt til at gøre det ved at gå ind og blande os, og det er i forhold til, at du får ondt i hjertet nu, Rasmus. Vi bliver nødt til at kunne blande os i forhold til at splitte ghettoerne ad. Vi bliver nødt til at kunne blande os i forhold til, at der ikke skal, borgersammensætningen skal afspejle Danmark og den borgersammensætning, der er i landet. Det vil sige 5-10% anden etniske, de forskellige, hvad kan man sige, områder, skoler, gymnasier, hele vejen rundt, hvor vi kan styre det. Det kan godt variere procentvis, så slavisk skal heller ikke være. Men vi bliver nødt til at gøre det, fordi vi har skabt de her ghettoer.
Og jeg mener det, når jeg siger det. Hvis du besøger Askerød, og så besøger den landsby, mine forældre kommer fra i Libanon. De samme naboer, vi har i Askerød, har vi i Libanon. Så det, jeg hører næsten lægge op til, det er sådan en god rød boligpolitik med flere almene boliger og sådan noget, som også gør Rasmus ondt i hjertet. Nej, faktisk ikke, fordi det virker ikke. Det, man skal gøre, eller det, som vi som muligvis vil kunne virke, det er at rive nogle af de her blokke ned, og så bygge huse, bygge ejerlejligheder, bygge andelslejligheder, som får en forskellig sammensætning af folk fra forskellige sociale klasser, forskellige uddannelser, så folk møder det, der er anderledes, og det, der er fremmed. Nå da. Rasmus, hvad tænker du om det? Det er jeg ikke sådan helt uenig i. Altså, for at svare på spørgsmålet, er jeg enig i, at det er et nationalt problem. Men det legitimerer jo ikke alle typer af løsninger. Altså, og spørgsmålet er selvfølgelig, hvor den grænse går. Uden sammenligning i øvrigt, så kan man jo sige, at kræft er også et nationalt problem. Skal man så forbyde rygning af den årsag? Det er der nogen, der vil mene. Jeg vil som liberal mene, at det netop er vigtigt, at politikerne ikke går ind og dikterer, hvad folk gør ved dem selv. Og det synes jeg så selv også gælder her. Så er der nogle ting, man kan ændre på. Jeg mener bestemt, der er behov for reform på det her område. Det er jo en helt anden debat, og der kan man gøre rigtig meget. Noget af det, der foreslås her, synes jeg også, der kan være noget idé i. Men når man så taler om som forbud i forhold til religion osv., så kan jeg ikke komme på en enkelt af de ting, som har været oppe i debatten de sidste mange år, som jeg vil kunne støtte, fordi jeg er liberal. Alright. Vi tager et spørgsmål her. Altså, der ligger nu mærke på det, hvor det kunne du prøve at læse. Ja, godt. Religion er jo ikke altid hygge-nygge, og ikke altid ufarlig. Og det vi taler om her, gymnasiet, folkeskole osv., det er jo børn under 18 år. Altså, er du over 18 år, for min skyld, hop i søen. Altså, det er et problem. Men vi taler om, at vi popper børn og unge ind på institutioner, hvor de jo dybest set ikke helt selv har valgt at være. Og vi forlanger, at de skal være. Og derfor køber jeg ikke den præmis om, at så skal vi ikke tage stilling til, hvad der foregår på de der på nationalplan. Min første religionslærer fortalte mig, at Ansgar, han var jernbyrd, og det vil sige, at han havde proppet en hånd ind i en jernhandske, der var klonighed, og han fik ikke bagbe på den. Derfor var kristendommen sand. Der var jeg 7 år gammel. Så hvis du overlader de her ting til fagpersoner, ja, så Gud hjælpe mig for at bruge det principielt. Fordi så har du netop overladt det til tilfældigheder, som du siger, før du kan gøre på Christiansborg. Altså, vi har jo valgt dem, der sidder på Christiansborg ved demokratisk vilkår. Hvordan kan du så sige, at vi skal overlade det helt ned til decentralt, at det er den enkelte religionslærer, der skal bestemme, om jeg skal indoktrinere sig? Det er den enkelte rektor på gymnasiet, der skal bestemme, om det skal være bederum, eller vi skal have 3F til at lave introduktionskurser nede i kælderen. Altså, det må da være noget, vi tager nationalt. Der gør du det helt umuligt for mig at repetere, hvad der lige var sagt. Nummer 3F. Og... altså, det var noget med, at nede i det enkelte, for den enkelte skole osv., så har du altså nogle lærere, der kan lære nogle virkelig vilde ting fra sig. Og de er jo desværre undtaget af markedsføringslovens paragraf 8 omkring markedsføring til børn og unge, som skal tage særlig hensyn til deres åbenhed over for hvad som helst. Så risikerer vi ikke at give folk lidt for frie hænder til at påvirke ungdommen? Ja, og jeg kan sagtens følge den holdning, og jeg vil også have det i forhold til, hvis jeg er der nogle børn. Altså, jeg vil nok også blive vred. Altså, jeg vil kaste en mulighed mod den skole og mod den lærer. Ikke? Altså, jeg vil synes, det gik totalt for langt. Spørgsmålet er bare, hvor meget man kan tillade sig at bestemme over andre menneskers børn. Helt grundlæggende, altså, fordi de bliver også, som du siger, indoktrineret i hjemmet. Skal vi så også gå ind og styre det? Det kan være, at deres forældre... Skade på barnet. Ja, det kan være, at deres forældre er kommunister. Skal der sidde nogen, og så vurdere, hvad er det for nogle idéer, der er skadelige for børn at få? Det synes jeg er meget problematisk. Jeg kan sagtens følge tanken, men jeg har meget større tillid til... Vi starter med decentralt. Så synes jeg, at sådan som jer, jeg vil meget gerne også støtte det,
at så kører man kampagner, man kører oplysning, man sørger for, at de enkelte forældrebestyrelser i hele landet skubber det der ud af undervisningen. Jeg tror på, at netop det, vi gør i aften, det, at man kan skubbe holdninger, er meget bedre og meget kraftigere middel til at bekæmpe det her, end at gøre Kim Norge. Det er vi har en mobile-plan-nummer. Jeg ved, du har nogle rimelig rige venner og arbejdsgiver. Men også er det en årsag, for det er jo ikke igennem inden for næste lange stykke tid. Altså, I er jo en minoritet for fanden. Altså, hvis I skal være realistiske, så må I jo også tage den kamp offentligt, i stedet for at forvente, at I kan få den her politiske indflydelse, som der jo ikke kommer foreløbig. Altså, og så længe at de religiøse er i flertal, så vil de jo også blive ved med at indoktrinere deres holdninger ned i hele samfundet. Altså, så jeg synes også, det strategisk er rigtig, rigtig dumt, hvis man insisterer på, at det er noget, staten skal styre, fordi staten er styret af religiøse mennesker. Så bliver jeg helt modlig. Lad os tage spørgsmålet mere. Jeg snakker rigtig meget om at bekæmpe social kontrol gennem lovgivning. Hvorfor er det, du synes, at statskontrol er bedre end social kontrol? Du vil bekæmpe social kontrol gennem lovgivning, Ahmed, og hvorfor er statskontrol bedre end social kontrol? Det ligger faktisk meget tættere op af nogle af Rasmus' pointer. Jamen, jeg vil ikke sige, at statskontrol er bedre end social kontrol. Jeg vil sige, at der er bare nogle situationer, hvor vi oplever, at folk bliver udsat for social kontrol, deres frihed bliver frihedsberøvet, og der bliver vi nødt til at gå ind og blande os. Som stat har vi et ansvar, især for børnene, om at sikre, at de i hvert fald får en sikker opvækst og samme muligheder som alle andre i samfundet. Jeg kommer med en baggrund, hvor at man er blevet hævet ud af seksuel undervisning, man er ikke kommet med til svømmeundervisning, man er ikke kommet med på lejretur, fordi at der kunne ske alle mulige ting, og i virkeligheden så handlede det om, at man ikke kunne blive for dansk. Og det er jo egentlig problematisk, når jeg så vokser op og så ikke fungerer i det samfund, jeg skal leve i. Og derfor bliver vi nødt til at blande os. Selvfølgelig skal vi også bare passe på, hvordan vi blander os, for det skal jo give værdi, at vi går ind og blander os for at sikre, at folk integrerer sig, og ikke at vi går ind og blander os for at gøre livet surt for de her mennesker. Og derfor så mener jeg, at når vi ser noget forkert, når vi ser Mohammed med blå mærker, eller vi ser, at Sulaima hun bliver hævet ud af svømmeundervisningen, så bliver vi nødt til at gøre noget ved det. Fordi det at gå i skole, det er også en del af ens dannelse, og det gælder for alle. Altså, vi blander os ikke, vi havde sagt noget, hvis Mia var blevet hævet ud af undervisningen, svømmeundervisningen, og vi havde sagt noget, hvis Mads var mødt op med blå mærker op og ned af armene. Vi har bare, igen, det er de fremmede, de brune, og det pisser mig faktisk af, fordi så føler jeg egentlig ikke, at blive behandlet ligestillet af alle andre. At der er sådan en, enten er det synd for mig, eller også er der en forventning om, at jeg banker en eller anden, fordi jeg kommer med en eller anden bestemt kultur. Det er, man kan lave de lave forventninger af racisme. Fuldstændig. Og det er sgu ikke i orden. Altså, der vil jeg gerne behandles ligestillet af alle andre. Og der tænker jeg ikke engang, at vi behøver mere statskontrol. Vi skal bare ligestille alle mennesker og behandle dem lige. Det gør vi bare ikke nu. Jeg er så enig i mange af de ting, du siger. Og, altså, det er bare lige det der med, når vi får lovgivning ind. Fordi du siger, at vi skal jo lovgive, når det giver noget værdi. Enig, men det er ikke det eneste parameter, vi skal lovgive efter. Vi skal også lovgive efter, om det lever op til vores principper for, hvad det er, man skal lovgive om. For eksempel, jamen, hvis Mohammed bliver banket gul og blå og udsat for social kontrol, så skal staten ikke sådan tænke, okay, jamen, så bliver alle muslimske børn banket, og så er de alle sammen modsat for social kontrol, så fjerner vi alle muslimske børn fra deres forældre. Ja, det siger jeg heller ikke. Nej, men nu prøver jeg at tage en analogi fra det, du siger tidligere. Når der eksisterer social kontrol et sted, så gør det også andre steder. Jo, men det skal vi passe på med. Ja, men det er godt, du egentlig tog den der for tidligere, fordi den fik lov til at svæve, og så var der en, der sagde nej dernede i hjørnet. Grunden til, at jeg sagde det, jeg sagde tidligere, det er fordi, hvis vi opretter bederum, og vi ser, der er social kontrol, hvornår vil vi vide? Lad os sige, vi finder en skole, hvor der ikke er social kontrol. Bederum fungerer 100%. Folk beder alt det der. Der er ikke nogen udfordringer. Vil du interviewe hver elev, der starter nyt på den her uddannelsesinstitution, for at finde ud af, om de føler, at det er en form for social kontrol, at der er bederum? Nej, det vil du ikke. Så du vil i virkeligheden ikke kunne måle på det. Og derfor skal det ikke sammenlignes med, når Mohammed har blå mærker op og ned af armene. Der skal Mohammed bare fjernes, ligesom man vil fjerne Mads i virkeligheden.
Men altså, nu kører jeg bare analogien videre. Men vi ved jo heller ikke, om Ali bliver banket gul og blå. Det kan være, at han ikke viser det. Og så skal vi jo ikke gå ind og så antage noget på Alis forældres vej. Jamen jeg siger heller ikke, at man skal antage noget. Jeg siger, at når Mohammed møder op med blå mærker op og ned af armene, det betyder ikke, at Ali også har blå mærker op og ned. Og så sætter vi ind over for Mohammed. Ja, men det var også det, jeg sagde. Så skal man fjerne Mohammed. Ja, og man sætter ind for den skole. Nej, men man sætter ind for den skole, hvor der er et problem. Ja. Man skal ikke sætte ind for den skole, hvor der ikke er et problem. Altså, det sagde jeg faktisk. Det sagde jeg heller ikke. Jeg sagde bare, at vi bliver nødt til... Og hvis vi laver et forbud, så sætter du ind over for alle skole. Et forbud i forhold til... I forhold til bederum, ja. Det er lidt for mere, end det er ikke? Men jeg tror simpelthen på bederummets side. Nu taler vi om små børn, der møder i skole, blå mærker ned ad armene, og man ikke gør noget ved det, fordi de kommer fra... Ja, det er et kæmpemæssigt problem, yes. Det skal vi overhovedet ikke. Jeg tror også, vi er så enige, at vi kan gå videre. Det er præcis. Ja. Vi tager spørgsmål hernede. Ja, igen lige med burkaforbud. Kan man ikke adskille... for mig at se, så vidt jeg ved, så er burkaforbuddet gælder det offentlige rum. Men kan man ikke adskille det offentlige rum fra arbejdsmarkedet og institutioner i forhold til den her diskussion? Du nævnte selv det her med, at man ikke må hjemme på inden på Statoil eller i banken eller så videre. Men er det ikke noget helt andet? Du siger, altså kan vi ikke adskille, vi har et generelt burkaforbud nu, men kan vi ikke adskille sådan, så det gælder institutioner, arbejdspladser og lignende? Ja, nøjagtigt. Og ja, så det her, jeg tror, det var Flemming Rose, der snakker om, hvis vi virkelig tror på det demokratiske med ytringsfriheden og så videre, skal vi så ikke netop kæmpe for vores modstanders ret til at ytre sig? Og det er på med en burka, Så jeg ser to spørgsmål, altså kan vi lave en form for opdelt burka-maskeringsforbud, så det gælder offentlige pladser eller virksomheder osv. Ja. Og så det her med, at Flemming Rose siger, at demokratiet skal også kunne rumme antidemokratiske holdninger. Er det rigtigt forstået? Ja. Alright. Nå, må du tage det. Demokratiet kan godt rumme antidemokratiske meninger, men vi behøver ikke at støtte dem med demokratiske penge, hvis jeg skal sige det sådan lidt provokerende. Altså imamer, der prædiker død og ødelæggelse over Danmark, så skal de ikke kunne søge noget som helst. Og de skal ikke have, hvad hedder det, altså de skal ikke kunne leje sig ind i offentlige lokaler. Det skal det demokratiske samfund ikke stille lokaler til. Man kan godt have meningen, og man kan godt synes, at danskere er vantro og brænder op i helvede og alt det der. Det kan man også synes om mig, fordi jeg drikker en øl. Sådan er det. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Men vi behøver ikke at give penge til det. Vi behøver ikke at støtte det. Det smerter mig næsten, at skulle lege djævelens advokat her, men så lad os sige, at jeg er ateist i et teokratisk samfund. Kan staten så også der sige, at de ikke vil lege lokaler ud til min forening? Hvis du som ateist i et teokratisk samfund... Ja, lad os sige, at formanden for ateistisk selskab i Iran. Jeg har ikke lyst til chance. Ja. Jo, men jeg har det sådan, hvis man prædiker og lægger op til noget, der er negativt over for et demokratisk samfund. Nej, her prædiker jeg noget, der er negativt over for et teokratisk samfund. Ja. Så kan det teokratiske samfund, den teokratiske stat, vil godt gå ind og sige, nej, det bliver ikke på vores regning, Ars. Men du vil aldrig nogensinde få lov til at prædike imod, end de vil skære hovedet af dig. Men det er jo netop det, der så er min russisk pointe, at... Nej, fordi i et demokratisk samfund, der tillader vi, at folk rent faktisk har den der mening. Og bare det er frihed nok i sig selv. Det betyder ikke, at vi bliver nødt til at huse dem og give dem et lokale, hvor de kan være, og hvor de kan udbrede mere had og splittelse. Og nu vil jeg som moderator have dig til at blande dig her hos Rasmus. Hvad tænker du? Helt seriøst, Rasmus. Du siger ikke til mig, at du som liberalist vil gå ind for, at folk de alligevel kan få lov til at sige, at danskere skal skæres over eller et eller andet og hænges. Og, altså, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi så skal stille lokaler til det.
Det er spændende her på faldet. Jeg har lidt taget den her avis med. Det er en af mine forældre, der havde hentet lidt tidligere i dag. Der er en offentlig ansat, der skriver i den, at vi er alle fyldt med ondskab. Nu er det ikke det samme som at sige, at vi skal skære hovedet over på alle mulige mennesker. Men altså, nogle gange føler jeg også bare meget den her debat, og det er ikke jeg altså slet ikke jer for det føler jeg ikke fra jer, men noget af den her debat, den kommer hele tiden til at handle om islam, og de tosser, der er der. Men altså, vi accepterer jo stadig den her, bare siger de her ting, vi accepterer stadig, at de er overalt i samfundet. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at vi har så meget fokus hele tiden på det her rejstopproblem, fordi der er ikke så mange præster, der går rundt og siger, at man skal skære ruderne af folk. Men principielt, så synes jeg sgu også, at det er vigtigt, at vi kigger den her vej. Nu kommer det an på en konkrete situation. Altså, nej, jeg synes ikke, at vi skal give folk offentlige midler, hvis de siger, at man skal skære ruderne af folk. Men jeg synes ikke, som man har valgt at gøre, at man så skal sørge for, at de overhovedet ikke må prædike i landet. Det synes jeg for eksempel er at gå for langt. Så du mener, at sådan ægte imamer udefra, ja, der prædiker stening af kvinder, ja, og at homoseksuelle skal kastes ud fra et højhus, ja, og vantro skal slagtes, dem vil du lukke her i landet. Ja. Og når nu de prædiker det, det er virkelig for sådan at få det afklaret. Ja. Og der er en af de her unge fyre, der sådan har svært ved at finde ud af, hvad han er og hvad han skal gøre med sit liv og sådan, der virkelig tager deres ord som lov og går ud og gør det. Mm. Hvad så? Ja. Så har vi et problem. Ja. Er problemet så den, der har udført handlingen kun, eller er det også imamen, der har opfordret til det? Problemet er begge steder. Ja. Det vil sådan set... Hvad vil du så gøre ved imamen? Ikke noget. Og jeg vil heller ikke gøre noget med nynazisten, jeg vil heller ikke gøre noget ved en eller anden fra Nordkoreansk Venskabsforening, jeg vil ikke gøre noget ved en eller anden sindssyg kommunistisk terrorist, der kan vi sige terrorist, jeg gøre noget ved dem, men hvis det er en eller anden, der er langt ude på Venstrefløjen, der ytrer sig om et eller andet. Nej, fordi det er præcis, som Flemming Rose siger, det er grundlaget af hele vores samfund, at man må sige, hvad man vil, man har sindssyge holdninger. Men det er ikke det, vi skal gå ind og straffe. Vi skal ikke straffe holdninger, vi skal ikke straffe ytringer, vi skal straffe gerninger. Jeg taler ikke om holdninger her. Jeg taler om, at man opfordrer til det og retfærdiggør. Man retfærdiggør drab på hovedet. Nynazister retfærdiggør også, at man bliver ved. Men okay, glem at jeg taler om islam. Bare hvilken som helst person, der retfærdiggør drab på en eller anden. Vil du stoppe den person? Vil du straffe den person, hvis hans ord bliver gjort til handling af en anden? Der går en eller anden grænse et eller andet sted, fordi det er klart, hvis man er direkte trusset på en eller anden person, så begynder man også at gå ind på et eller andet territorium. Men hvor man siger, at ens tro er, at den her gruppe kastes ud fra højhuset, det er jo helt sindssygt. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at vi bekæmper den slags idéer. Jeg synes samtidig også, at det er meget problematisk, hvis vi går ind og straffer det her. Okay, så vil jeg spørge på en anden måde. Hvis jeg nu udlover 500.000 for en eller anden, der plukker dig, ja, vil du straffe mig? Altså, nogen vil jo mene, at det er sådan samfundsgavnligt, ikke? Altså, sådan... Jeg fik lige nævnt, at vi er tør for penge i foreningen. Så... Jamen, altså, det er der, hvor du går ind og er meget, meget konkret. Og hvis du udlover penge, ja, i særlig grad. Yes. Men hvis du siger... Du skal lige svare på det. Ja. Hvis jeg udlover 500.000 for, at der er en, der nakker dig, og du bliver nakket. Ja. Hvad så? Skal jeg straffes? Ja. Okay. Den imam, der udlover 72 jomfruer. Hvis han udlover 72 jomfruer på, at jeg skal dræbes, ja, så skal han også straffes. Men det gør han jo. Det gør de alle sammen jo. Nej, men der er bare en forskel i, om man kommer med en helt konkret opfordring til at dræbe nogle personer, eller man kommer... Men det er det, vi ser. Det er det, jeg taler om. Jeg taler om, at vi har nogle imamer, og de imamer, der ikke skal have lov til at komme herind i landet,
Det er helt konkret i mængder, der opfordrer til stening kvinder, drab på homoseksuelle, drab på... Men må jeg prøve at spørge her, altså er det et spørgsmål om, hvor konkret fatvejen er, før den er ulovlig? Jamen det vil jeg sige, altså... det er jo sindssygt svært med det her ytringsfrihedsspørgsmål, ikke? Mm. Men hvis vi først accepterer, at folk der kommer med noget, hvor at det kan skade andre mennesker, lad os sige, så det er meget bredt formuleret, men så er der fandme mange ting. Hvis vi så formulerer det i, at de mener, at nogen ikke fortjener at leve, altså så er det jo også, altså så det, kan det så set også gælde rigtig mange ting. Jeg vil ikke give politikerne, staten, mandatet til at bestemme, hvad folk skal sige. Der går en grænse et eller andet sted, og det er... Ja, hvad? Nu bliver der lige indskudt grundlovens paragraf 69. Grundlovens paragraf 69 betinger, at enhver må tro det, de har lov til. De må forene sig i trosamfund, som de lyster. Dog at intet læres eller gøres, der strider mod sædvane og ret. Mm. Grundlovens paragraf 69, jeg gentager lige for dig, Lena, giver folk lov til at tro og sige, hvad de vil, så længe det ikke strider mod... offentlige sædvane og ret. Mm. Offentlige sædvane og ret, deromkring. Mm. Ja. Det er svært. Det må man godt. Men altså, som man oprindeligt har tolket grundlovens ret, det må også være sindssygt. Det er jo også derfor, at de her mænd ikke har været straffet. Og jeg støtter den hensigt i grundloven. Altså, det kan godt være, at nu virker jeg som en eller anden ekstremist der, og jeg støtter så set bare tanken bag grundloven, tanken bag vores demokrati. Det er sådan tanken bag de fleste vestlige demokratier. Det er, at man skal have meget bred ytringsfrihed. Så har vi her i Danmark så gjort noget om, at man ikke må fornærme religioner, man ikke må fornærme nogen på grund af en bestemt hudfarve osv., synes jeg også er en ærgerlig vej, fordi så går vi ind og begrænser det. Men det her, det er jo faktisk en helt grundlæggende element i demokratiet. Uanset hvor meget jeg godt vil bekæmpe de her idéer, men jeg mener bare ikke, at det er det rigtige middel at gøre, fordi hvis vi først accepterer, at politikerne kan gå ind og diktere, hvad det er, der er acceptable ytringer, så kan de forbyde hvad som helst, og det ser vi jo. Det her, det er jo ikke et eller andet sådan hypotetisk, altså vi ser det ske overalt i verden. Trump, han tror også lige nu med at fjerne licensen til medier, der er kritiske over for ham. Ikke? Altså, Erdogan, han dræber en hel masse mennesker, der er uenige. Altså, vi ser det jo igen og igen, at der er stater, hvor man accepterer lige pludselig, jamen så gælder ytringsfriheden ikke for alle. Vi må aldrig komme dertil. Og jeg tror, alle danskere, det kunne vi også se med i mængdelovgivningen, alle danskere synes jo, at vi skal straffe de her mængder. Fint. Hvad så med næste? Hvad så med næste? Altså, vi bliver også nødt til at beskytte dem, som ingen andre vil beskytte. Lige meget hvor uenige vi er med dem, så hvis vi tror på de her rettigheder, hvis vi tror på principperne bag vores demokrati, så skal vi også beskytte selv de mindste, mest hardcore minoriteter, der er i det her samfund. Godt, vi når kun sidste spørgsmål. Jeg kan godt se, at det er skoven af hænder. Jeg er så ked af det. Vi har den her skov af hænder, men et sidste spørgsmål derovre. Eller er I lige glade med det, gutter? Fordi så har jeg en meget insisterende hånd herover. Jeg er rimelig insistent, fordi jeg sidder og tænker på, hvor den her debat handler om fucking burkaforbud, bederum på uddannelsespladser og stening af kvinder, er muligt bizarrt. Og så vidt jeg gik, 2017, ikke? Er det ikke det? Altså, jeg bliver virkelig deprimeret af det her, at vi virkelig skal diskutere de her ting i dag. Så de her, det kan være, det er sådan en rigtig TV2-samler ting, jeg lige har gang i et spørgsmål til. Har I religiøs nedtur over mængden af det her vandet, I har gang i? Punkt 1. Og punkt 2. Hvad er vejrudsigten? Bliver det bedre fremover, eller er vi bare på et lavtryk lige nu? Okay. Så der bliver sagt, vi sidder og snakker burkaforbud og ting, der burde ikke høre 2017 til. Og spørgsmålet er så, bliver det bedre? Ja. Kommer vi til at tale om noget mere væsentligt fremover? Jeg vil sige, det er allerede bedre. Altså bare kig på Sverige, hvor slemt det står til der. Og det er bedre i Danmark, fordi vi taler om det, vi kritiserer det, vi stiller spørgsmålstegn ved, hvad det er, der sker. Og vi finder os heller ikke i det. Jeg ved ikke, om det er beundringsværdigt, Rasmus, at du sådan på den måde mener, at alle skal have lov til at sige, hvad de har lyst til. Men jeg har det sådan, der er en grænse for mig. Og det er lige så snart demokratiet bliver truet. Fordi det nytter jo ikke noget, at vi... Altså, vil du tillade, at demokratiet, det rent faktisk bliver pillet fra hinanden? Ja, små stykker. Hvis flertallet eller nogle andre mennesker får mulighed for at bestemme det? Altså,
ude i ekstreme situationer, lad os sige, okay, der er en borgerkrig i morgen, ja, så kan man godt acceptere nogle bestemte ting, men vi står ikke og er ved at se en samfundsomvæltning. Altså, jeg ved godt, der er nogle tosser langt ude på højrefløjen, der siger, at vi står ikke i den situation. Jeg har nedtur over situationen i dag. Jeg mener ikke, at samfundet er ved at bryde sammen. Jeg mener ikke, at vi står i sådan en kæmpe krise, og altså, det her problem, det er der. Men det fylder også proportionelt rigtig, rigtig meget i forhold til mange andre problemer, som også er reelle. I ekstremet, ja, så kan man godt tillade sig at gøre nogle specielle ting, men vi skal bare passe på, at vi ikke åbner op for, at fordi at der er nogen, der sådan laver nogle helt sindssyge fremskrivninger, at vi så begynder at afmontere demokratiet selv, fordi det er altså også nogle af de ting, vi er i gang med de her ting. Burkaforbud træder over en helt vildt principiel grænse. Det gør det her imamliste også. Og man kan jo gå endnu længere tilbage og se en eller anden terrorlovgivning, som godt nok er noget andet, men der går man jo også ind, fordi at der er en trussel, så går man ind og afmonterer nogle meget grundlæggende demokratiske rettigheder. Det skal man altså virkelig passe på med. Så jeg vil godt acceptere, at der er en hel masse, der er kritisk over for demokratiet. Jeg vil godt acceptere, at de får taletid. Jeg vil godt acceptere, at de... jeg vil i hvert fald ikke lovgive imod, lad os sige sådan. At de rekrutterer, at de tager deres kamp. Men det kræver så, at vi som demokratisk samfund selvfølgelig tager kampen imod det. Det er jo derfor, at det I laver, og det den her organisation laver, er så vigtigt. Det er derfor, at vi skal tage de her debatter. Men så lad os lige tage, fordi nu er det her en vejrudsigt, hvor vi kigger fremad og siger, men hvad kommer vi så til at drøfte om nogle år? Og vi har ca. 150.000 kroner om året. Vi har hverken Katar eller nogen som helst andre i ryggen til at hjælpe os. Så kan vi være sikre på, at vi kommer til at tale om noget mere fornuftigt om 3-4-5 år? Det tror jeg. Selvom 10 år kommer vi til at diskutere det her, for vi gør ikke noget ved det. Nej, og jeg tror så set også problemet bliver ved med at være der, og hvis ikke, at det også kommer til at vokse, det tror jeg også. Men taler vi om 50 år frem, 100 år frem, så tror jeg så set også, at vi kommer videre, og så tror jeg også, at samfundet er meget bedre end i dag. Nogle af de her ting med integration og med religion og kultur og sådan noget, det er altså også bare nogle, der tager sindssygt lang tid. Sindssygt svært at ændre ved nogle af de ting, som du jo så rigtig kritiserer hele tiden. Det er jo ikke noget, man kan prøve at gøre med lovgivningen, men meget af det handler jo også om, hvordan vi taler til hinanden, hvordan vi opdrager børn osv. Det er jo også en meget langvarig proces. Så jeg er optimistisk for fremtiden, men ikke over for de næste par år. Alright, og nu sagde jeg bare nok sidste spørgsmål. Vi tager lidt ekstra nummer, fordi der er en meget tålmodig skråstreg insisterende fænd. Så du får lige muligheden her. Ja, tak. Mit spørgsmål bevæger sig over omkring integration, og desværre, jeg ved godt, lidt... er det lidt tidsnød, men jeg har to spørgsmål, og så vil jeg så tegne grof børn. Med hensyn til burkaforbuddet, ikke? Hvis vi tager den, altså jeg tænker, at det et eller andet sted ligger et slør ud over det samfund, som vi ikke prøver at hjælpe. Med hensyn til, at I sig selv ikke får lov til at sætte kritiske spørgsmål, og ikke tænker selv. Det bliver bare noget med at adlyde en gang til. Så et eller andet sted med sådan et forbud, altså... Hjælper det overhovedet, hvis vi egentlig gerne opfordrer folk i det miljø til at tænke selv, til at tage scenen og få det ud? Og her tænker jeg selvfølgelig især på kvinder. Og så er mit andet spørgsmål er i den forbindelse, som jeg ser, jeg ved ikke, om du måske bekræfter mig i det eller afkræfter mig i det, de kvinder, som måske siger, at nu er det nok, at jeg ikke finder mig i det her mere, de står med sidder måske mellem to stole. Det ene er, skal jeg blive i det miljø, som jeg kender? Det andet er, skal jeg forlade det miljø, som... udebart er lidt farligt. Altså de kvinder, som måske har en mindre form for netværk, de står måske overfor et samfund, hvor de selvfølgelig kender det, men de kender også de grænser, vi så må leve efter. Så ser vi så ud over i det danske samfund, og til at melde lidt groft op, så sidder jo Pia Kjærsgaard som formand for, hvad hedder det, for Folketinget, og ifølge dem, så sidder jo racisten over dem alle sidder der. Så har vi gjort nok som samfund til at tage imod dem? Vil vi overhovedet dem? Og har, altså sådan, hvad er det for nogle tiltag, som vi måske bør gøre frem og sådan et burkaforbud? Godt. Lad mig se, om jeg lige kan repetere, fordi der er to spørgsmål. Punkt 1. Tænk sig bare, virker burkaforbuddet? Eller lægger det en slør hen over det samfund, vi gerne prøver at gå ind til? Ja, det er den opfordring, jeg har lyst til at sige, at vi kan tænke sig. Yes. Og punkt 2, det er, jamen, hvad er det, vi tilbyder, hvis de her kvinder og de her unge mennesker gerne vil bryde lidt ud? De her minoriteter i minoriteten gerne vil bryde lidt ud. Har vi så egentlig opstillet noget, der virker særligt tillokkende, når Pia Kjærsgaard er formand for Folketinget, og der generelt er en rimelig hadsk stemning. Værsgo. I forhold til burkaforbuddet,
så tror jeg ikke på, at det kommer til at virke. Altså det at bestemme, at en person skal gå med burka, eller ikke at bestemme, begge dele af social kontrol. Og det vi faktisk ser nu med dem, der går med burka, og jeg vil lige understrege, at de fleste af dem er altså konvertitter, der er måske 10%, der ikke er konvertitter, de ser det som sådan en heltegærning at blive ved med at gå med burkaen nu, hvor der er kommet et forbud, og de har tænkt sig at betale den der bøde alligevel og fortsætte med at gå med burkaen, fordi det styrker dem i deres religiøsitet, hvilket er et endnu større problem, fordi så har vi et demokratisk samfund, der går ind og radikaliserer dem, vi prøver at hjælpe. Så nej, det hjælper ikke. Og det er også derfor, jeg stillede det der op med, at vi bliver nødt til at gøre det på en anden måde. Hvis de er på kontanthjælp, så kan de få kontanthjælp. Fordi det er bare reglerne, der er i Danmark nu. De helt normale regler, der gælder alle. Hvordan smider vi noget? Altså, hvordan opfordrer vi dem så til at tænke sig til at tage modet til at springe ud? Ja, det er så spørgsmål 2. Altså, hvad er det, vi skal tilbyde? Hvordan opfordrer vi folk til at selv tage nogle skridt for at gå kontra på den her sociale kontrol og indlukkelse? Uden at bruge lovgivning. Faktisk, ja, nu har vi brugt ret lang tid på at drøfte nogle dårlige forslag og løsninger fra Christiansborg. Lad os tage dem, som vi mener er gode. Jeg tænker, og det er egentlig derfor, jeg kom med det løsningsforslag, der er altså bare nogle mennesker, der ikke gider det demokratiske samfund, der melder sig ud. Og nogle af dem har valgt at tage en burka på. Dem vi gerne vil hjælpe, der skal vi gøre det helt synligt, at der er muligheder for hjælp, og den hjælp holder mere, end at man kommer på et krisecenter, og så lige pludselig får man en lejlighed, og så er man palle alene i verden. For det, de mangler, er jo et netværk. Problemet inden for minoriteten er jo, at det er jo ikke kun manden, der muligvis undertrykker. Det er jo også far, mor, bror, søster, det er hele familien. Og der bliver vi nødt til at vise, at hvis du er på røven, og du vælger at tage exit for at slippe ud af det, så er det en holdbar løsning i længden, og det er det bare ikke lige nu. Der er rigtig mange af de her kvinder, der vender tilbage, og det er, altså man har fjernet psykologhjælpen fra krisecentrene. Det har man sådan set, altså fra politisk side, valgt at fjerne. Det er jo fuldstændig sindssygt. Der har vi et kæmpe problem, og det er derfor, jeg siger, burkaforbuddet er i virkeligheden bare sådan en forestilling om, at vi så kan påstå, at vi har gjort noget for integrationen, og vi har ikke gjort noget. Men virker det så ikke så lidt åndssvagt, sådan en som Nasser Carter, som er med i konservativ, går ind for sådan noget som, hvad hedder, mand respekt med hensyn til at hæve, hvad hedder, sænke afgift på bilerne, og jo. Dernæst 3 uger senere siger, at vi skal gøre noget med integration. Jo, fuldstændig. Spørgsmålet var her om Nasser Carters politik, ja. Det er mening. Rasmus, skal du have lov til også lige at lave det her afsluttende svar på, hvad er det så, vi skal gøre? Ja, jeg prøver at svare lidt kort. Jeg tror, du har ret i, at vi ikke gør samfundet mere sexet ved at komme med sådan nogle lov. Altså, og jeg har set eksempler på, at de islamister aktivt bruger de her ting til at radikalisere. Fordi det er jo beviset på, at demokratiet ikke rummer muslimer. Det er jo sådan, de udlægger det. Så det er bestemt en forkert vej at gå. Jeg har jo ikke de samme oplevelser, så jeg kan ikke med samme ekspertise sige, hvad man kan gøre, men noget af det, jeg synes, at vi er for dårlige til i Danmark, og som vi bestemt bør være bedre til, altså det er jo det her, man på engelsk kalder community. Altså vi har ikke rigtig det der samfundsansvar over for hinanden. Det var apropos noget af det, du sagde til at starte med. Og det går begge veje. Altså det er både, at muslimske nabo går ind og har lavet hummus, og så giver det til naboen, eller at der er hønsetarletter, som man serverer til den muslimske nabo. Altså det der med, at man inddrager hinanden i hinandens liv, det er jo netop det netværk, der er brug for. Og der har vi sgu alle sammen et ansvar. Og der er vi, og det er rigtig sådan den ting, vi er rigtig gode til at smide over til politikerne. Politikere kommer nu med nogle løsninger, men altså meget løsning, det findes jo også i samfundet, hvad vi selv kan gøre. Alright. Så tror jeg, vi er der, hvor vi afrunder det her. Jeg kan godt lide sådan lidt slutpointen her fra Marta, eller Ahmed, at vi skal prøve at sørge for, at de her krisecenter er klar til at tage imod folk, der har lyst til at forlade, hvad end de står i. Rasmus vil gerne have civilsamfundet til at gøre lidt mere, lave nogle flere tarteletter. Jeg vil gerne generelt sige, apropos nu er bogen Eftertro blevet nævnt et par gange. I den, der kommer vi også frem til det her med, at det handler om opportunity cost. At hvis det koster for meget at skifte miljø, skifte holdning, skifte mening omkring nogle ting, jamen så lader man jo være. Altså apropos,
hvis jeg boede i Iran, var jeg ikke blevet formand for Artistisk Selskab. Wake up! Det vil jeg godt indrømme. Jeg ønsker dig lidt kyldig. Vi skal simpelthen sørge for, at der er nogle ordentlige alternativer, og der er et samfund, der er klar til at tage imod folk, snarere end at prøve at gå ind og forbyde os ud af alting. Men der er stadigvæk masser af folk, der har lyst til at stille spørgsmål og sådan noget. Det håber på, at der bliver mulighed for i lidt tid endnu. Nu er der blevet så varmt, at vi i hvert fald skal åbne dørene og stoppe for i dag. Næste gang bliver den 14. i 12. med Lone Frank og Pelle Dragsted blandt andre. Der mødes vi også. Det foregår også hernede på Bartoft Station. Og så lad os bare sige tusind tak for i dag. En stor hånd til Rasmus Køller.